Hold kæft, mand. Jeg kan sgu ikke køre igennem en hel nat uden coke. Satan, Alexander, hvor er du? Vi tager det her, så der er ikke noget, der kan stoppe os. Du har et år tilbage på gymnasiet, så kan du gøre, hvad du vil. Du er fandme længe ud i din spil. 22. Så brækker jeg din nød. Du er syg i rummen, mand. Der ejer dig. Jeg gør med dig lige, hvad jeg vil. Nogle af de her forældre, de magter ikke at hjælpe deres børn til at komme på ret køl igen. Min far, I er væk helt til på søndag. Du ved godt, min advokat siger, at det ikke er så godt, at mor og jeg, vi ser hinanden for tiden. Men ring, hvis der er noget. Nej, jeg kunne ikke forestille mig at leve med penge. Det kunne jeg ikke.